Hej, velkommen til den her video. Så ja, i den her video vil jeg egentlig bare lave et julegavehaul, fordi det var jul i går. Så ja, og jeg håber, I alle sammen har haft en glædelig jul og en god jul. Så ja, og I hyggede jer om med familien og fik god mad og måske nogle gode gaver. Så ja, det gjorde jeg i hvert fald. Jeg hyggede mig og havde det rigtig godt. Så ja, nu er jeg bare lavet et lille gavehaul jul 2023, fordi at her på søndag går vi jo ind i det nye år 2024. Så ja, det bliver også vildt fedt, og der kommer måske også nogle videoer-agtige, tror jeg. Måske ude af, at jeg er ude og fyre et eller andet af. Fordi jeg får måske sådan en lille kasse med noget fyrværkeri. Det må vi lige se på, om vi får noget købt det. Men jeg kan ikke love, om den video kommer ud. Men måske kommer der en video ud ligesom sidste år. Så ja, der hvis I har set med sidste år, hvor at, de der lighter og ting ikke virkede. Så må lige ind og se de videoer, jeg tror, jeg lavede det i. Sådan for eksempel første part, anden part, og sådan, tror jeg, det var det, jeg lavede. Så ja, men i år måske, tror jeg bare, det kommer i en hel video. Men det er jo, det må vi jo lige se på. Så ja, men nu vil jeg bare komme i gang med det her gavehaul. Det første, jeg lige vil vise, er den her. Okay, det er en kasse med... en postbog. Så ja, hvordan er den her? I kan nok måske... I kan måske gætte lidt frem, og det er for det her mærke. I kan måske gætte jer, hvad det er. Dam. Okay, jeg ved ikke lige, hvorfor jeg sagde det der. Dam. Okay, det ligger bare ned i den her pose. I kan nok gætte, hvad der er. I kan nok sige. Det er en ny solhjelm. Og jeg synes, den er så flot. Det er min nye solhjelm. Så jeg kan lige prøve at tage på. Den er så god. Den er bedre end min gamle. Okay, I kan lige få lov til at se min gamle også. Men det har i hvert fald min nye redhjelm. Jeg synes, den er meget bedre og den sidder bedre på mit hoved, end den gamle gjorde. I kan lige se den gamle. Okay, det her var den gamle slidte en. Men den her, den er også brugt. Og den her er jo ny. Men den her redhjelm fik jeg også, eller den her redhjelm købte jeg jo også sådan, da jeg startede til ridning. Fordi der var det jo ikke lige det nyeste, man skulle have. Det var jo bare ligesom en prøve, siger jeg. Men nu har jeg jo også gået til ridning i et halvår, tror jeg. Jeg ved det ikke. Men det var min redhjelm. Så ja, og hvis I har set min... ride-video, som der kom det ud. Jeg kan ikke lige huske, hvornår det var. Ikke sidst. Nå, jeg kan ikke lige helt huske, hvornår. Når det var. Af min ride-video kom det ud. Så ja, så har I nok lagt mærke til, hvis I har set den, at jeg nok havde den her ride-hjem på. Men det er også på grund af, at den her ride-hjem har jeg fået fra min far og farfar. Og de, dem har jeg jo ikke holdt jul med. Og de bor jo langt væk, hvor jeg... De bor langt væk fra, hvor jeg bor. Så, men der var jeg faktisk allerede oppe at holde jul den 2. december. Ja, det lyder lidt tidligt. Meget, meget tidligt. Men ja, det er fordi, vi kunne ikke holde jul med dem. Så derfor holdt vi jo den tidligere. Og der fik vi jo også gaver, og der fik jeg den her nye ridhjelm. Så jeg har faktisk allerede brugt den ret mange gange sådan i
december. Og selvfølgelig, når jeg har taget ridningen og sådan noget ting. Så den har jeg fået brugt måske 2-3-4 gange har jeg brugt den. Ej, okay, ikke mere end 4 gange. Måske 3 gange har jeg brugt den. Så, og den er rigtig god. Så den, min flotte ridhjem, og der er sådan noget her inde i. Og det var der ikke inde i min gamle. Det var åbenbart taget ud, men der vidste jeg jo det ikke, fordi jeg lige var startet til ridning, og jeg havde ikke så meget forstand på det, som jeg har nu. Så der er jo bare det rene. Så ja, og den er rigtig flot, men ja, jeg har da fået lidt på det, at det ligner en cykelhjelm. Det har en af mine veninder sagt. Hun troede, det var en cykelhjelm. Ja, det er jo ikke, det er jo en ridhjelm. Det kan faktisk godt ligne lidt en cykelhjelm. Men det er en ridhjelm. Så den er jeg rigtig glad for. Den har jeg allerede fået sådan for langt og sådan, men jeg valgte bare lige at tage den med, fordi det er jo også en julegave. Så ja, så hop lige ind og se den røde video, som jeg ikke lige kunne huske, hvornår blev lagt ud. Men det var ikke så lang tid sådan. Så. Og det var jo også der, at jeg fik en ny hest. Så ja, og hvis vi har fået den med, jeg ved ikke, om jeg har sagt det her. Jo, det har jeg. Der har jeg reddet en hest, der hed Leica. En fjordhest, fordi jeg kunne godt lide fjordhest. Men nu hedder jeg en, der hedder Kari. En, også en fjordhest, som der var så rigtig sød. Så ja. Og det, gå lige ind og tjek den video. Men det var faktisk bare lige den første. Første julegave. Nå, jeg skal lige tage den ud i kassen, fordi jeg har sådan et system hernede under mit bord, hvor jeg har min ridesing. Så det kan jeg faktisk også lige prøve at vise på en video. Så jeg overvejer også at lave sådan en video med, hvad jeg har i min strilkasse. Så det kunne måske at lave den. Og så har jeg også lovet nogen at lave en 24 challenge, hvor at jeg er 24 timer på mit værelse. Så den video kommer også ud i det nye år. Sådan, hvor I også skal sådan, for eksempel få lov til at sådan, få lov til at komme med sådan nogle ting, jeg kan lave, når jeg er på min værelse. Så det hører jeg mere om i det nye år. Ej, hov. Jeg lige lægger. Så det næste er, at jeg har fået noget tøj, og for eksempel det her tøj, jeg har på, det har jeg også fået i julegave. Så ja, det er jo bare sådan en her trøje, og så sådan nogle her lilla, hov, jeg kan ikke gøre sådan her, nogle lilla bukser her. Så ja, det er meget dejligt at på, og det er meget blødt. Så det har jeg også fået i julegave. Og så har jeg fået noget andet tøj i julegave. Og det er for, det er også maskinen. Så ja. Ja, og det er faktisk en ret stor pose. Jeg lige er kommet med. Og det her andet tøj, jeg viser mig, det skal faktisk sendes fra tur. Fordi at, ja, det skal det bare. Det er fordi, det kan jeg lige forklare efter, at jeg lige vil forklare, hvorfor det skal sendes fra tur. Så det første, det er bare, så en her lilla trøje, og hvis I har fulgt med, så ved I jo, at den lilla nok er min yndlingsfarve. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det på en video. Det er ikke kusk. Nå. Men det er bare for bare den her lille trøje. Så ja, den er også meget fin, men den skal også sendes retur. Og den, det er ikke fordi, der er noget galt med den. Det er bare, ja. Det er ikke fordi, der er noget galt med den. Den er bare ikke lige mig. Og så synes jeg, at det her stof er alt for tyndt. Jeg ved godt, det lyder mærkeligt. Og så har jeg, og så vil jeg helst tage noget, der sådan er sæt. Sådan noget, der sådan kommer som et sæt med plus og bukser. Ligesom for eksempel det her, jeg lige har vist. Jeg har på, det er for eksempel et sæt. Så ja, men de her trøjer kommer helt alene og sådan uden bukser. Men
Ja, men det er ikke fordi, jeg er noget galt med trøjen. Jeg synes bare, at den er for tynd, og den er ikke lige mig. Så jeg er på grund af, at mor, hun gik ind på Shein. Og så er der åbenbart trykket et eller andet tøj ind. Jeg ved ikke lige hvorfor. Og så har hun bare tænkt, det vil jeg gerne have. Og så har hun nu købt det, fordi hun troede, at det var noget, jeg gerne ville have. Men det var det så ikke, fordi jeg ikke havde ønsket mig den. Aktivt ønsket mig det. Men det havde jeg ønsket mig. Så ja. Jeg ved ikke, om I forstår, men det håber jeg. Og så er der den her lille agtig trøje. Der er heller ikke noget galt med den, men som det samme med det, ikke fordi det var noget med stoffet nu. Der var ikke sæt, og jeg havde ikke ønsket mig den, men den er også nu meget fin nok. Så ja. Så den skal også sendes retur. Selvfølgelig får vi pengene tilbage og sådan nogle ting. Men selvfølgelig er der ikke noget galt med det. Og så tænker I nok, når jeg siger det, hvorfor beholder du det så ikke? Ja, det ved jeg faktisk heller ikke selv. Men det må jeg sige, hvis jeg skal sende sådan en tur. Så ja, jeg har faktisk ikke rigtig nogen grund. Hvorfor det er andet end det, jeg lige har sagt. Men jeg håber, I forstår. Det er det lige ned i posen igen. Jeg synes, det er en meget stor pose med det. Det er jo også fordi, det her lå i den her måde. Lukker vi. Dut. Så. Så tager det luft i. Og det lægger vi lige ned på gulvet, fordi det skal ned i. Så det her er to par bukser. Det ene det er bare det her. Så ja, og det er ja, de her bukser, de er for små. Så ja, de her bukser er for små, fordi at de er meget sådan stramme her, fordi at det åbenbart var sådan børnestørrelseagtigt, hvad der man siger. Så de skal også sendes retur, fordi de er små. De er for små, hedder det. Så ja, men der er heller ikke noget galt i dem, og de er meget korte, fordi jeg er jo ret lange benet. Så ja, så det går jo ikke af for små bukser. Men der er heller ikke noget galt med dem. De er også meget fine. Men de er for små. Og så er der et til grå. Og de er også for små. Cool. Så de skal også sendes retur. Så ja. Og selvfølgelig. Selvfølgelig får pengene tilbage, og så køber jeg jo selvfølgelig noget andet tøj, måske, fordi jeg mangler faktisk ret meget tøj. Så det var lidt ærgerligt med for små bukser. Jeg håber også, at I har fået nogle rigtig gode gaver. Og noget godt mad. Og en god aften. Så lukker vi ud. Og så det næste, jeg har fået, det er bare søjt her sæt. Ret flot. Og jeg kan lige sige, hvad det er. Okay. Det der, det er en håndcreme slash kropcreme er jo sådan noget creme til at smøre sådan en krop i. Ja, jeg ved godt, det lyder lidt mærkeligt. Men ja, men jeg tænker bare at bruge den der som en håndcreme. Og så den her, det er kroppen. Så ja, men det ved jeg ikke, om jeg kommer til at bruge. Men det... Ej, okay. Måske kan jeg til at bruge den. Ja.
Og så den her, eller det er okay, måske godt dreje ud, det er parfume. Den her en parfume, og så sådan en lejning, det er også parfume. Så ja, det er jeg også vildt glad for. Det næste, der har jeg bare fået sådan en komplut, og der har jeg sådan en sødt julekort. Og der har jeg bare fået 300 kroner. Money, money, money. Jeg har bare fået 300 kroner. Så det er jeg også vildt glad for. Penge kan man altid bruge. Så ja. Og så næste. Og der står bare kærlig julehilsner. Nå ja, det var kærlig julehilsner. Det var lige det. Ja. Og der er bare, der var lige 200 kroner. Har jeg bare fået. Det er også godt med nogle penge, så kan man også selv købe med. Og jeg har måske en lille idé om, at måske skal jeg købe nogle røde bukser. Fordi I kan lige se, hvad der jeg skal lige finde dem, når jeg kan kaste op. Okay, det er fordi, jeg har jo de her røde bukser her. Der lige skal vinde sådan på café. Okay, det er ikke fordi, der er sådan noget, jo, måske lidt galt med dem. Men de er rigtig flotte. Så det er også, hvor er det henne? Nå ja, der. Jeg ved ikke, der. Okay, nu I kan ikke se det, men det er fordi, at der er kommet. Okay, der jeg kan ikke lige huske, hvornår det var. Men der jeg skulle af ned for hesten. Så den der stigebøjler, den satte så fast i mine ridebukser. Så der kom sådan en kæmpe hul, og så prøvede min mor at sy det. Men det gik ikke så godt. Så ja. I starten gik det godt, fordi der holdt det, men nu er det begyndt at komme op igen. Så, og så når det her tråd noget kom op, der hvor mor så, der kommer sådan et kæmpe hul, og det kan jeg ikke rende rundt med. Så derfor overvejer jeg at købe nogle nye ridebukser. Så ja, men hvis der ikke var kommet det hul, så havde jeg gerne beholdt det. Jeg synes, de er meget sådan fiken-agtige. Og ja, og de kostede også næsten 1000 kroner. Så det var også lidt dyrt for nogle røde bukser, synes jeg. Men jeg skulle jo have det. Eller selvfølgelig kan man jo godt ride uden røde bukser, men jeg har lidt mere ride med, fordi så sidder jeg bedre i sæden. Så ja, det er måske en tanke eller et eller andet. Dyrt kan jeg sætte dem dernede. Og så den sidste ting, jeg bare har fået af en af mine venner, det er bare en rose. Ej, okay, det er bare den her kunstige, fine blomst. Den er jeg også rigtig glad for. Og den samme person, ikke nu, men for langt siden, der fik jeg den her. Så nu har jeg to. Den her fik jeg i dag. Så det var også, hun sagde, det var en julegave, men det. Den tænkte jeg også bare lige at tage med. Og så fik jeg den her for langt til sådan. Så det er jeg også rigtig glad for. Med den her smukke rose. Så ja, og jeg tror faktisk bare, det var alt for den her video. Så ja, og jeg håber, I har haft en rigtig god jul. Og jeg håber, at I vil se med i det her lille gavehorn. Så ja, og jeg er rigtig glad for alle mine gaver. Så ja, selvfølgelig også det tøj, der skal byttes, men ja, selvfølgelig. Og jeg er også rigtig glad for det her, og jeg er glad for den her, og for mine penge, og for min rose.
Så, men jeg vil bare lige slutte den her video af. Så, og jeg håber, at I vil se med. Og jeg skal nok lave nogle flere videoer i det nye år. Ja, okay, selvfølgelig kommer der måske også nogle videoer i løbet af ugen. Det må jeg lige se på, hvis jeg har sådan nogle idéer til lige en video i dag. Så ja, ellers må I gerne byde ind med nogen på nogle af de andre videoer, hvis der er kommentarer på. Så ja, jeg svarer gerne på alle kommentarer, og jeg prøver at svare på alle kommentarer. Så ja, men tak fordi alle de søde kommentarer, der er kommet løbet af hele december. Ej, okay, også i alle de andre måneder, men tusind tak. Og tusind tak for 218 abonnenter. Det er helt vildt. Tusind tak, I har gjort det muligt for, at jeg kunne få så mange abonnenter. Jeg er så glad. Så jeg vil bare ønske jer rigtig god aften. Tak for det med. Husk at give et like og abonner. Hej!